Så iler vi videre med næste oplæg. Det kommer fra Københavns Universitet og handler om estimering af marginaludvaskning med DAISY-modellen. Det er professor Lars Stormann Jensen, og så har vi også Merete Styksen, begge fra Institut for Plant- og Miljøvidenskab på KU. Værsgo, Lars. Tak. Tak for invitationen til at komme og fortælle lidt om DAISY-modellen, som er en lidt anden tilgang end den, Christen netop har fortalt os om. Jeg skal indlede med at sige, at jeg er ikke modelmand. Jeg har arbejdet i menneskealderen med kvælstofomsætning og kvælstoftab til miljøet, men jeg er egentlig ikke en modelperson. Og årsagen til, at jeg så står her i dag, det er, at igennem alt den forskning, jeg har arbejdet med, der har vi ofte inddraget DAISY-modellen til forskellige ting, både til at fortolke data, og vi har bidraget til at kalibrere og videreudvikle modellen gennem årene. Men jeg er egentlig ikke modelmand, og derfor er jeg rigtig glad for, at jeg har en medforfatter med, oplægsholder med, Merete Styksen, som er jungeret professor hos os, og har tidligere ansat på DHI, og som har været med i hele DAISY-modellens historie, siden den blev født tilbage i starten af 90'erne. Ja. Hvad er så DAISY-modellen, og hvordan adskiller den sig så fra NLS-modellen eller andre empiriske modeller? Jeg tror, alle, der er her i dag nu, har et klart indtryk af, at det her med kvælstof, det er hammerkompliceret. Og det er ikke fordi, at vi med DAISY-modellen siger, at det er ganske simpelt. Det vi i virkeligheden prøver at gøre, det er i stedet for at bruge sådan lidt, hvis jeg skal være lidt fræk, en black box approach, hvor man siger, jamen, vi tager og kigger på nogle udvaskningsdata, og så tager vi nogle faktorer, som vi så laver en regression på, og så finder vi nogle koefficienter, som vi så kan bruge til at forudsige. Det vi gør med DAISY-modellen er noget lidt andet. Der prøver vi virkelig at sige, hvad er vores forståelse af systemet, som det ser ud nu? Og det vil sige, jamen vi ved, når der vokser afgrøder på en mark, ja, så der er en hel masse faktorer. Christoffer illustrerede det udmærket tidligere med at sige, jamen der er både noget med jordtype og afgrødehistorie og klima og så videre, som indflyder på det her. Og det vi prøver at gøre i en mekanistisk model, som DAISY. Det er, at vi virkelig går ind på de enkelte delprocesser og siger, kan vi beskrive det her? Hvordan er vores forståelse af det? Kan vi ved hjælp af nogle matematiske udtryk beskrive, hvilken relation der er mellem faktorerne på de enkelte dele af modellen? Og det, man så får, det er, at man får indbygget den procesforståelse, vi har i vores beskrivelse. Endvidere er det også sådan, at i en mekanistisk model, der vil vi typisk tilstræbe, at man har massebevarelse. Det vil sige, at det vand, der indgår i det her system, det kulstof, det kvælstof osv., der indgår, jamen det holder man styr på i modellen. Man siger, jamen hvis vi tilfører noget kvælstof, jamen så bliver det enten optaget i afgrøden, eller det bliver tabt, eller det akkumuleres i en eller anden pulje. Så der er et princip om massebevarelse. Og så kan man også sige, at en mekanistisk model tilstræber at have en samlet beskrivelse af planteproduktion. Og det vil sige, at når vi ligesom har lavet modelbeskrivelsen, så kan vi både sige noget om udvaskning, men vi kan måske også sige noget om andre processer, forudsat de er indbygget i modellen. For man skal huske på, at det er kun en model. Så DAISY-modellen er... Hov, nu gik det lige lidt hurtigt her. DAISY-modellen er en sådan model, som består af en række delmodeller. Det vil sige, inde i DAISY, der ligger der både modeller for jorden, for vandet, for varme, for organisk stof, for ammoniumkvælstof, nitratkvælstof osv., og modellen drives så af aktuelle vejrdata. DAISY-modellen blev født, som jeg sagde tidligere, i starten af 90'erne, så det er en efterhånden ret moden dame. Den er selvfølgelig udviklet løbende over de her cirka 25 år, og vi er nu oppe i version 5.59. Der er cirka 150 videnskabelige artikler, hvor enten modellen er videreudviklet, eller kalibreret, eller valideret, eller bare anvendt til forskellige miljøanalyser. Så det er relativt omfattende arbejde, der ligger bagved. Så er der en vigtig ting, man skal huske, når man snakker DAISY, det er, at DAISY beskriver et enkelt punkt i marken. Den beskriver i virkeligheden, man kan sige, hvad er udviklingen i en bestemt jordsøjle. Og det vil sige, at det er for en bestemt jordtype, en bestemt jordprofil, for en bestemt afgrøderotation, for en bestemt type af jordbehandling, en bestemt gødningstildeling, handels- og husdyrgødning, for et helt bestemt vejr. Så hvis man vil sige noget gennemsnitligt, så er man nødt til at tage en hel masse kombinationer af det her og beregne et gennemsnit over dem. Man kan ikke bruge den enkelte
simulering som sådan til at sige, hvad er i virkeligheden udvaskning i gennemsnit over Danmark, eller sågar over en bedrift eller et område. Men det væsentlige er at sige, at jamen, modellen bygger på en forståelse af systemet, ikke på den her black box, og at vi kan en anden forhold ved en kinesisk model er jo, at da den består af delmodeller, så kan vi kalibrere de enkelte dele på et eksperimentelle undersøgelse. Det er altså ikke kun udvaskningsdata, at modellen er kalibreret på. Og det kan jeg illustrere her på nogle data, hvor vi har på et tidspunkt har valideret modellens evne til at sige noget over rigtig lang tid. Nu bliver det sagt, at der har været vist adskillige data om, hvad i virkeligheden effekten af flere års gødningstilførsel. Og en af de ting, der for eksempel er, at dyrkningspraksis vil jo indflyde på indholdet af organiske stoffer, altså af humus i jorden. Og her har vi så på et tidspunkt brugt nogle langtidsdata fra Askov til at kalibrere modellens parametre for omsætning af organisk stof på lang sigt. Og dermed kommet frem til, at modellen så blev bedre kalibreret på at kunne forudsige det, og dermed også, hvad er så puljeopbygningen. Tilsvarende har vi så for nogle kortere data prøvet at kalibrere de parametre i modellen, der har med den hurtige omsætning af kvælstof i organiske gødningsmidler, i det her tilfælde så en række forskellige komposttyper, hvor man så har kalibreret modellen til at kunne forudsige, hvad er den hurtige omsætning af kulstof og kvælstof. Blot som eksempel. Så kan man sige, hvis vi vil bruge DAISY til at sige noget om marginaludvaskning, som er det, vi skal sige noget om her i dag, så kan man sige, at næsten alle biologiske systemer er jo ikke lineære. Altså at tilfører vi noget i dobbelt mængde, så får vi ikke nødvendigvis den dobbelte udvaskning eller den dobbelte afgrøderespons. Så typisk vil det være sådan, at den krumhed, som jeg tror meget i virkeligheden, det er lidt nørdet her på konferencen, det handler om krumhed. Og der kan man sige, at den krumhed, den vil afhænge igen af alle de her faktorer. Hvad er det for et afgrøde? Hvad er det for et sædskifte? Hvad er det for en jordtype, vi er på? Så man kan også sige, at marginaludvaskning, det at tale om den som en konstant størrelse, er en misforståelse. Den vil aldrig være konstant. Den afhænger af, hvor vi er på den her krumme kurve. Og det, der bare er kattepinen for de fleste af os, der godt kan lide de her detaljerede billeder og krumheder osv., det er, at de fleste i vores omgivelser vil gerne have et enkelt tal. Vi har lavet en hel del miljøvurderinger af forskellige typer af affaldsbehandling, og ingeniører, de plejer at sige, kan I ikke bare give os et tal? Og det er egentlig lidt det, som striden også her kommer til at stå og handle om. Så man kan sige, hvordan skal vi så takle det, at jeg siger, at det ikke er konstant, og andre siger, at de vil gerne have et tal? Ja, en måde, vi har tilgået det på, det er jo ved at sige, jamen hvis vi prøver at kigge på, hvordan stigende kvælstoftilførsel resulterer i en aftagende udbyttekurve, så kunne vi måske forsimple det her. Man kan sige, her har vi vist simuleringer i et 8-årigt planteafsædskifte i et midtdansk klima med en gennemsnitlig jordtype, og det, der er vist på x-aksen, det er ikke totaloptagelsen, men det er den ekstra endoptagelse, så den går altså igennem 0, men det betyder jo, at der er jo selvfølgelig en kvælstofoptagelse i afgrøden også, selvom der ikke gødes, som det også er blevet vist tidligere i dag. Og der kan man sige, at når vi tilfører kvælstof, jamen så får vi et stigende udbytte, på et eller andet tidspunkt, så rammer vi et maksimum, og kurven bøjer af her ved et eller andet niveau. Så man kan sige, det kunne vi jo beskrive som en simpel respons, hvor der, hvor afgrøden responderer rigtig godt på kvælstoffet, og et andet område, hvor afgrøden responderer noget mindre. Hvordan hænger det så sammen med udvaskningen? Jamen det hænger jo så typisk sammen på den måde, at når vi når op til det her punkt, hvor vi har maksimum cirka, ja, derefter så vil det jo være sådan, det kvælstof, der tilføres i overskud, det vil på et eller andet tidspunkt udvaskes. Ikke nødvendigvis det første år, som der også er rigtig mange data, der er blevet vist her i formiddags, der indikerer. Men der kan man sådan lidt forsimplet sige, jamen så længe vi ligger her, hvor afgrøden virkelig responderer, så viser vores model også typisk, at så er marginaludvaskningen ganske lille i den størrelsesorden, som det er blevet vist. Altså typisk under 10%. Men når man kommer ud i et område ud over, hvad der er optimum, ja, så kan marginaludvaskningen sagtens være meget højere, og i virkeligheden over de 30-40%, som der måske har været standard i den tidligere anlægsmodel. Så kan man sige, at det der er en anden fordel ved mekanistiske modeller, det er også, at vi simulerer jo det her med nogle forskellige tidsskridt, ofte daglige eller måske ugenlige tidsskridt, i DAISY nogle gange endda endnu kortere, hvis det handler om at simulere meget detaljerede billeder. Men det betyder jo så også, at vi kan faktisk simulere, hvad er effekten over flere år.
Det vil sige ikke kun det første år. Og det, som kurven her viser, det er jo, at i det her tilfælde er det sådan, at udbytteresponsen er det her det første år, og derefter kan der så også være en udbytterespons i det efterfølgende år. Og så har vi i virkeligheden her fortsat simuleringen helt op til 100 år og kigget på den akkumulerede effekt. Og der kan man så sige, jamen, så længe vi tilfører sådan, hvad der vil være normen eller optimum, så ligger vi typisk i et område, hvor langt hovedparten selvfølgelig er første år, og der kun er en lille effekt i de efterfølgende år. Men og det er så, hvis det er en mineralsk handelsgødning. Når vi tager de organiske gødninger, som Peter også viste noget om, så vil det jo være sådan, at jamen, så har vi en lille effekt det første år, men en ganske betydelig effekt i de efterfølgende år, og det vil sige, akkumulerer vi så den her effekt over rigtig mange år, ja, så får vi, at ja, så kan der sagtens være en, om end ikke lige så god som for handelsgødning, men ganske betydelig. Men det vil også betyde, at i de her år, der vil der så også ske en mineralisering uden for vækstsæsonen, som man så kan forudsige, hvordan vil den så opføre sig. Og det vil jeg sige, det er måske en af de helt store fordele ved de mekanistiske modeller, at vi kan i højere grad bruge dem til at interpolere over et udfaldsrum. Og det er så noget af det, vi har prøvet at gøre i de her miljøvurderinger. Det her er et eksempel på, hvor vi har sagt, jamen, data kan ikke bruges til at sige noget i gennemsnit. Ergo er vi nødt til, når vi skal for eksempel vurdere forskellige spildevandsbehandlinger, hvordan anvendelsen af spildevandslammet på landbrugsjord, det påvirkes af, om det nu har været den ene type rensningsanlæg eller det andet, eller om vi brænder slammet af og tilbagefører asken, eller hvad vi gør. Og det, som vi så i det her eksempel har gjort, der har vi så sagt, jamen, vi tager tre forskellige klimatyper, eller vejrhistorier over 30 år, vi tager tre forskellige jordtyper, vi tager en række forskellige gødninger, vi tager en række forskellige gødningsniveauer, og så et sædskifte og permuterer det med, hvornår vi tilfører den her gødning, og det tilfører vi så først den givende spildevandslam her i det første år, og så derefter handelsgødning i resten af året. Hvordan ser udviklingen så ud i over 100 år? Og det giver et meget stort antal kombinationer her. I det her tilfælde 80.000 forskellige scenarier, som har været simuleret over 100 år. Og tidligere vil vi sige, at med en model som DAISY, som er relativt kompleks, der vil det være en fuldstændig håbløs opgave at give sig i kast med. Men når man gør det her på moderne mainframe-computer, så er det et spørgsmål om timer, hvor vi kan gøre det her på. Så det er rent faktisk muligt at gøre det. Og der kan man så få ud af det, hvis vi så siger, at her er så vist for eksempel høstet ind i afgrøde og kvælstofudvaskningen til dræn, og så også kulstoflæringen i jord, der kan man så sige, at vi har to kurver for hver af de to første grafer, for det er nemlig sådan, at der, hvor vi har en høj afgrøderespons, jamen der tager afgrøden så en betydelig andel af kvælstoffet, og dermed får vi en lavere marginaludvaskning, i det her tilfælde på godt 15%, og er vi så deroppe, hvor vi har tilført ud over optimum, ja, så får vi altså selvfølgelig en lavere optagelse i afgrøden, men til gengæld en højere marginaludvaskning på ca. 30%. Og i begge tilfælde kan man så sige, at vi får en kulstoflæring. Der er så kun én graf, fordi den afhænger i virkeligheden ikke af tilførselsniveauet. Altså hvor meget af det kulstof, der er tilført i spildevandslammet, der rent faktisk bliver tilbage i jorden. Og her kan man så sige, at langt det meste bliver jo tilbage i jorden, eller en del af det. De 60%, de forsvinder i løbet af få år, men så vil det være, som Peter også viste eller sagde tidligere, så vil der være en betydelig andel, som så i virkeligheden bliver i jorden over meget lang tid. Ja. Så man kan sige, så tror jeg, det er over til Merete i stedet for. Ja, jeg skal vise et par slides fra nogle projekter, som modellen har været eller bliver anvendt i øjeblikket, og som jeg mente kunne være relevant i forhold til den debat, som har kørt om marginaludvaskning. Og det første projekt her, det blev udført i 2014-15, og altså under den gamle regulering. Og den gennemførtes jo via en række virkemidler, for eksempel efterafgrøder og så tidlig såning af vintervede. Men for tidlig såning af vintervede, der viste forsøgene godt nok, at de optog mere kvælstof om efteråret. Men der var ikke rigtig nogen forskel ved høst. Og der var faktisk meget få forsøg, hvor man også havde målt udvaskning. Og så inden virkemidlet det blev godkendt, der blev vi bedt om at se, om vi kunne finde ud af, hvor det her kvælstof blev af. Og nu skal jeg se, om jeg kan finde ud af at trykke på den rigtige. Ja. Yeah. Og i beregningerne, der fik vi så heller ikke mere kvælstof i høst. Men vi fik faktisk en forskel i udvaskning, der nogenlunde svarede til forskellen i optagelse af kvælstof om efteråret. Og det ser ud som om, at forskellen den ender i de organiske puljer i jorden. Det er den tidligt såede, og det er den anden her, det er den sent såede. Også når man ser over en længere tidsperiode, fordi det er det, vi har gjort her, de her resultater, jeg har angivet, de er
efter 10 års praksis og op til 20 års praksis. Og de første 10 år, der er effekten faktisk lidt større. Så virkemidlet, det blev godkendt med, jeg tror det var 7 kilo per hektar. Men når man så laver beregninger, hvor kvælstoftilgængeligheden er lidt større, så stiger forskellen på udvaskning også, fordi der også sker, der ud over opbygningen af organisk stof, også sker en større optagelse i den tidlig såede hvede, som vi ser, når vi høster. Så marginaludvaskningen, den er altså forskellig for normalt sået hvede og for tidlig sået hvede, og vi har en tilsvarende problematik med efterafgrøderne. Og i reguleringen, der afregnes de her ting med faste værdier, men i praksis, så stiger effekten, altså når der er mere kvælstof til stede. I debatten har det været foreslået, at når gødningsnormen øges, så kan man vel bare gå tilbage til de her gamle tommelfingerregler, vi havde omkring marginaludvaskning. Og vi har allerede snakket om, at det nok ikke er så simpelt. Vi gennemførte et projekt, hvor vi har forsøgt at klarlægge årsagerne til det fald i proteinindhold i korn, der er observeret over de sidste 25 år. Og det sidste punkt på kurven her, det er faktisk efter normerne blev ændret, men indtil da, der så vi et markant fald i proteinindhold. Og til den ende, der har vi set på Sikkes gødningsforsøg for vinterhvede fra 1987 til 2015. Der er cirka 1000 forsøg i alt. Og figurerne her, de viser udbyttet på y-aksen, plottet mod kvælstofprocenten i kerne i gamle forsøg til venstre fra 87 til 94. Og i nyere forsøg fra 2010 til 15 til højre. Og forsøgslederne har fået gødningsmængder fra 0 til 250 eller 300 kilo kvælstof, og den røde er de mindste, og de der mørkeblå lilla, det er de højeste. Og det man kan se, det er den der punktsværm i de nye, den er rykket til venstre. Og det kan man måske bedre se, hvis man laver sådan en firkant. Der er overhovedet ikke nogen punkter i den der tynde firkant til venstre. Og der er ikke ret mange i den øverste firkant til venstre. Det er fordi planteforædlingen, den har ført til, at vi nu har planter, der både producerer mere tørstof, eller der kan producere mere tørstof ved lavere kvælstofindhold. Og vi høster, som det også er blevet sagt, både mere tørstof og mere kvælstof ved de lavere normer, end vi gjorde før. Men altså relativt mere tørstof, og det ser vi så som et fald i kvælstofprocenten. Så en del af det her fald, vi har set, det skyldes faktisk, at planterne er anderledes. Gødningsnormen er også skyld i en del af faldet, men landmændene har forsøgt at modvirke normændringerne ved tiltag, der øger kvælstofudnyttelsen ved de lavere tildelinger. Og kvælstofdepositionen fra luften er faktisk faldet med 6 kilo per hektar, så det sænker også marginaludvaskningen. Så er vejret blevet lidt varmere og lidt vådere, og det går så den anden vej. Det kan faktisk øge udvaskningen. Men på nogle af jordtyperne, især de mere lærede, så ser vi faktisk også et markant fald i indholdet af organisk stof i jorden, og det vil sige, at baggrundsmineraliseringen den er også faldet, og dermed bidrager jorden med mindre kvælstof og en mindre marginaludvaskning. Så man kan ikke bare ukritisk bruge de gamle tal. Og hvis vi nu ser på fremtidige virkemidler på landbrugsarealet, så taler vi især om præcisionslandbrug. Og det betyder, at vi skal forsøge at gøre det rigtigst muligt på hver eneste kvadratmeter i marken. Og den her figur, og det er bare en enkelt beregning, det er ikke et gennemsnit over noget som helst, andet end en del årsberegninger. Den viser et eksempel på beregnet udvaskning, når et sædskifte tildeles den nuværende normgødning, eller når der er forskellige grader overlap ved gødningsudspredningen. Og det er vist tydeligt, at det er en rigtig god idé at undgå overlap, sådan som man forsøger at gøre med moderne præcisionsudstyr. Og det kan godt være, at vi ender med at sprede den samme mængde gødning, men udvaskningen bliver ganske simpelthen mindre, hvis vi kan undgå de her overlap. Vi har også prøvet at isolere effekten af uens fremspiring eller plantebestand på marken, og det kan man så bedre se på den her graf forneden.
Og der er faktisk også lidt at hente ved at tilpasse gødningsmængden til den faktiske plantebestand, men det syner ikke så meget på den øverste graf i forhold til overlapseffekten. I figuren til venstre, der går vi ud fra, at vi har ensartet forhold i marken, og figuren til højre, den viser kvælstofoptagelsen på en hel masse forsøgsplot i en variabel mark, og alle de her plots har fået gødningsvarende til 50 kilo kvælstof. Og som I kan se, så kan man høste alt imellem 60 og 130 kilo N per hektar i de her plots, fordi jordens frugtbarhed varierer. Og det gør den af forskellige årsager. Vi har nogle veldrænede lavninger med stor mineralisering, og så har vi en kedelig gruset plet et sted, og så har vi nogle bakkeskuldre, som har tabt af horisont på grund af pløjeerosion, og så er der nogle andre årsager andre steder. Og det betyder selvfølgelig også, at marginaludvaskningen den vil variere efter, hvor vi er i marken. Og kunsten er så at regulere kvælstofmængden intelligent for at optimere udbytte og minimere udvaskningen samtidig. Og det er ikke sikkert, at vi kommer til at ændre ret meget på den samlede gødningsmængde, men vi tror godt, at vi kan skære noget af udvaskningen, hvis vi gør det her. Og hvor meget der er at hente, det kommer vi til at regne på i år, men det fremgår forhåbentlig, at de her gennemsnitlige marginaludvaskningstal, vi diskuterer, de er ikke så meget til nytte i sammenhæng med de her nye virkemidler. Så jeg synes nok, at den her diskussion af marginaludvaskning som et tal mod et andet, det er meget, meget forsimplet, og det kan ikke rigtig bruges til den her slags ting. Så summer vi op. Ja. Modellen er kompleks, som Lars har sagt. Den kan være svær at gennemskue. Den kan være vanskelig at kommunikere. Jeg vil se, om der sker noget, når jeg trykker. Den er baseret på massebalancer. Der er ikke noget stof, der bliver væk. Vi har en tidsmæssig dynamik, som vi har talt om, både på kort og på lang sigt. Vi får sammenhørende resultater fra forskellige komponenter. Det vil sige, at vi ved både, hvor meget der er høstet, og hvor meget der er løbet ud i bunden. Når vi skal håndtere et virkemiddel, som virker med kendte principper, så kan vi præsentere et godt gæt, fordi vi tror på, at vi ved, hvad der foregår. Selvfølgelig bør det altid valideres i praksis. Vi kan opdatere modellen med ny... der er der sket en hel masse her. Undskyld, vi er røget langt ud. Øjeblik. Undskyld. Mange parametre, det har vi også snakket om. Vi skal hele tiden sikre os, at modellen svarer til virkeligheden. Det er en af ulemperne. Vi skal opdatere den, ligesom man gør med NLS, men på, her er det for eksempel delmodeller, fordi vi har vores afgrødemodeller, der ændrer sig. Og det får vi sådan set ikke penge til. Der er ikke nogen forskningskasser, hvor man kan søge penge til vedligehold. Vi har de mange, mange simuleringer, som Lars har snakket om. Og så har vi en ganske særlig ulempe ved de avancerede modeller. Det er, at det ikke ligegyldigt, hvem man sætter foran dem. Der er en stor effekt af, om det er, hvem man sætter foran. Og det er også vist i internationale sammenligninger. Vi bliver klogere, fordi vi forstår interaktionerne imellem de forskellige dele af modellen. Massebalancerne, tidslig dynamik. Vi opdaterer med ny viden. Det kræver versionskontrol, men det giver også en mulighed for at få nyde godt af forskningsresultater, der er nye. Og så kan man samarbejde, fordi den enkelte forskers viden på et delområde kan bidrage til den samlede systemforståelse. Og så har vi den der. Og undskyld, men jeg ved ikke, den hoppede der til sidst for mig. Det går nok. Ja, tak til Merete. Og Lars, er der nogen, der har spørgsmål til de to KU-forskers oplæg? Det har du. Niels Christian Tjeld fra DTU Miljø. Det, du siger med, at de er meget simple, de her nye LES4 osv. i forhold til 3, baseres det på, at puljen af kvælstof i jord, den er virkelig en, der betyder forfærdelig meget. Og det andet er så det der med grundbidraget, som hele tiden er meget højt, selvom det ikke giver noget til jorden. Er det de to ting, der giver den store forskel på jeres indviklede og den simple metode? Jeg tror, der er mange ting,
der gør en forskel. Altså dels så holder vi nok bedre styr på den organiske pulje, men vi kan jo også forholde os til, at planterne optager forskelligt i forskellige år. Og det, der bliver optaget, det er den største zink i systemet. Altså, så hvis man, det er en meget vigtig del, af, at man kan have styr på, hvor meget der faktisk fjernes. Så det kan vejne her en hel del efter, om vi har et godt år eller et dårligt år. Har du noget at tilføje? Nej, det er ikke korrekt. Ja, Niels, du har et spørgsmål. Jeg skal bare opklare nu. Jeg tror ikke, der er mange, der er tvivl om, at det interessante ved at have den her mekanistiske model og holde styr på de her ting til de, nogle af de der ting, jeg beskrev. Jeg blev bare nysgerrig for, hvordan I egentlig sikrer den her interne konsistens på tværs af forskellige situationer. Fordi som jeg forstod det, Lars, så sagde du, at I havde for eksempel kalibreret modellen med nogle ASCII-data for at få en bedre forståelse for opbygning af organisk materiale. Og det ved man jo. Den der opbygning, den er utrolig forskellig på forskellige jordtyper, ikke også? Og så tænker jeg, når I så nu har kalibreret den demodule modellen med de data der, så bruger I vel kun modellen på den jordtype til det, eller hvad, eller bruger I den så alligevel i andre situationer med det modul indsat, som om at det også galt for de andre jordtyper, eller hvordan sikrer man sig egentlig den konsistens i det, man gør? På den måde er DASE jo fuldstændig lige så afhængig af data, som NLS er. Både NLS og DASE kan jo bruges til at ekstrapolere, og så vil vi altid stå i en langt mere usikker situation. Men det konkrete der har vi jo så gjort det på nogle forskellige jordtyper, og så kan man sige, fordelen ved en model som DASE er, så hvis vi jo øvrigt ved lidt om og mener, at modellen beskriver den rigtige effekt af jordtype, så kan man sige, jamen, så kan vi tage højde for det i modellen. Men det er klart, at det forudsætter altid, at man har data til at kalibrere. Det vil også sige, at når vi så kan finde nye data at kalibrere på, så skal det indbygges. Så det er der, hvor, som Marie siger, så opstår der jo det problem, som jo sådan set også er jeres med NLS, at når man går fra en version til en anden, hvordan sikrer man så konsistens fra den ene version til den anden? Men altså, og der kan man sige, indtil nu har vi jo brugt modellen som en forskningsmodel. Det vil sige, at vi har ikke bekymret os så meget om, jo, vi har bekymret os rigtig meget om konsistensen i modellen, men om at alt det der, fordi som Rete siger, det får vi ikke for, det der kan vi ikke, altså det kan vi gøre sådan på siden, når vi har andre projekter, men da vi ikke har en myndighedskontrakt, så er det ikke det, vi kan bruge penge på. Og det er vi slet ikke bidrager på KU. Tak til jer to.